Velkommen til Find Kollegie. For at starte din boligjagt på den bedst mulige måde, starter du med at oprette en bruger. Det giver dig et samlet overblik over mere end 600 af Danmarks kollegier, ungdomsboliger og studieboliger. Så behøver du ikke holde styr på afdelingerne. Det skal vi nok sørge for. Nu har du en bruger. Fedt. Så kan du komme i gang med at søge efter boliger i den by, du skal studere i. Her kan du gøre brug af vores filtreringsmuligheder, så du kun behøver at holde øje med de boliger og kollegieværelser, der er inden for dit budget og dine krav. Du kan filtrere ud fra lokation, husleje, størrelse og faciliteter som eksempelvis eget køkken, mulighed for cykelparkering eller husdyr tilladt. Du kan gå ind på hver afdeling og læse alt det, du har brug for at vide om den. Her kan du blandt andet se afdelingens husleje, billeder af afdelingen, et kort, hvor du hurtigt kan få rutevejledning, afdelingens faciliteter, afdelingens beliggenhed, hvad der ligger omkring afdelingen og mere. Hvis du vil sende en ansøgning afsted, bliver du viderestillet til ansøgningslinket fra afdelingen, så du ikke behøver at bruge mere tid på at komme frem dertil.